Først og fremmest så bliver grænselandet jo i virkeligheden større. Rent fysisk bliver det jo sådan, at der vil være flere mennesker, som har muligheden for at arbejde og bo, uddanne sig, tage til kulturoplevelser på kryds og tværs af grænserne. Det, som vi oplever, at vi i Jyllandskorridoren gør helt almindeligt, danskere tager til Flensborg for at se Flensborg Handewitt spille håndbold. Der er masser af tyske kulturgængere, som tager nord for grænsen for at opleve koncerter, som bliver afholdt for eksempel i Sønderborg. Det tætte, og ikke mindst de mange, som tager på ferie selvfølgelig, langs vestkysten og de danske kyster i øvrigt. Hele den samme eksistens, den relation, den bliver forstærket. Der er så mange spændende oplevelser, som gemmer sig for tyskere i Danmark og for danskere i Tyskland. Jeg tror, at det kommer til at spille en meget, meget stor rolle for sammenhængskraften. Om at den erfaring igennem generationer, som vi har i Sønderjylland, med de udfordringer, vi har haft, men også de problemer, som vi har løst over årene med samarbejde, med dialogen. Det kan man også lære rigtig meget af mellem Lolland Falster og Femern og hele det område af Slesvig-Holsten, som åbner sig for danskerne og tilsvarende den del af Danmark, der åbner sig for tyskerne. Og det er jo ikke sådan, at der ikke er en transportkorridor allerede. Vi sidder lige nu på en færge, som sejler mellem Lolland og Femern, og det er en færge, som er meget anvendt. Og det er jo klart, der er allerede trafik i dag. Det er allerede en vigtig trafikkorridor, som så bare bliver endnu mere styrket. Wir schaffen eine neue Form von Grenzregion hier, in dem auch der kulturelle Austausch und der persönliche Austausch mit Lolland, mit den dänischen Regionen einfach schneller und einfacher wird. Und deshalb glaube ich, ist das auch kulturell ein riesengroßer Schritt für die deutsch-dänischen Beziehungen. Dänemark ist nicht mehr durch 18 Kilometer Wasser von uns getrennt, sondern ist in 15 Minuten zu erreichen. Und das ist etwas, was es einfach angenehmer macht. Da können wir für den Arbeitsmarkt vielleicht davon profitieren. Vielleicht wird es Pendler aus Lübeck und von Fehmarn nach Kopenhagen geben oder in andere Bereiche aus Dänemark nach Hamburg. Das alles ist überhaupt keine Zukunftsmusik, sondern eine Chance. Und die entsteht mit dieser Weltquerung.